Not roasting. Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering a simple phrase. Although it's been said many times, many ways. Min lille adventsgave til dig her på kanalen, det er, at jeg hver søndag i advent, der lægger jeg en ny video op her på kanalen. Og det kan enten være en teknikvideo som denne her, eller det kan være en lidt mere sådan snakke video om lys og fast, sådan lidt podcast-agtigt. Men jeg håber, du kan lide den her video her, og det handler jo om løftede udtagninger. Jeg er selv ret vild med dem, og det udtryk, de ligesom giver. Så se med. Og rigtig glædelig jul. Rigtig, rigtig glædelig jul. I denne her video her, der handler det om løftede udtagninger. Altså ikke en længeudtagning, men en løftet udtagning. En udtagning, hvor du arbejder i masken under den strikket. Så lad os komme i gang. Jeg har to midtermasker, og så strikker jeg bare hen til min midtermasker. Men jeg kan ikke markere dem med en markør, fordi jeg skal strikke i dem. Så jeg strikker de 7 ret. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og skal jeg lave min første udtagning. Og det skal jeg altså ved at hente masken, der ligger hernede. Op på venstre pind, sådan der, og så strikker jeg den bare helt almindelig ret. Så har jeg min udtagning, der peger til højre, så strikker jeg masken. Det var den ene midtermaske, det her det er den anden midtermaske. Og ved den her midtermaske her, der løfter jeg også. Jeg har min maske her. Jeg har strikket den her. Det betyder altså, at det er, helt hernede, at jeg skal hente, sådan der, fordi det var også der, vi hentede den anden maske, og den strikker jeg drejet ret. Så det var altså, der var det ligesom lige en tand længere nede, at jeg henter den, og det er bare fordi, vi har strikket hen til, men jeg henter den på samme pindehøjde. Sådan der. Jeg vender lige og strikker min vrangpind, og strikker hen til min masker, og så viser jeg lige det hele en gang til. Nu er der jo kommet en maske mere, så før hvor jeg skulle strikke 7, der skal jeg nu strikke 8. Der er jo kommet to masker hver mere, en i hver side, så jeg siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Sådan der. Så er jeg igen ved mine to midtermasker. Jeg tager lænken her, og det er min udtagning til højre, der tager jeg lænken her, trækker op på pinden, og strikker ret. Sådan der. Strikker jeg mine to midtermasker, og det er jo, prøv, nu løfter jeg den lige løs af, det er denne her, at jeg skal have løftet op, for at løfte op i samme sted som den anden. Men fordi jeg har strikket, så er det jo ikke længere en under, men to under. Sådan der. Så løfter jeg den op. Og der skal man altid passe på, at man kun får fat i det garn, man skal strikke i. Og den strikker jeg drejet ret. Sådan der. Jeg strikker pinden ud, og så kører jeg lige det hele op på wiren, så du kan se, hvordan det ser ud. Sådan der. Se nu lige her. Det ligner, selvom der er to midtermasker, så ligner det, der bare kun er en midtermaske her. Og den bliver sådan ligesom fremhævet rigtig flot. Jeg synes, det er en meget dekorativ og flot måde at tage ud på og lave de her løftede udtagninger her.